Vi anvender en af branchens største og mest effektive maskiner til at løse disse opgaver. Ved grenknusning forstås det som knusning af træer, buske, grenaffald og stubbe ned til jordoverfladen. Grenknusning anvendes oftest på arealer, der skal klargøres til plantning. Her knuses stubbe og grenaffald ned til en højde, således plantemaskinerne kan færdes på arealet. Grenknusning kan også anvendes til anlæggelse af spor og stier i skoven og rydning af tilgroede arealer. Ved rodfræsning forstås det som fræsning af jorden, hvor der har stået træer. Jorden bearbejdes ned til 30-35 cm dybde, hvor rødder og stubbe sønderdeles og blandes med jorden. Rodfræsning anvendes oftest, hvor bevoksning skal laves om til såbar jord. Her kan blandt andet nævnes vildager eller anlæggelse af veje. Ved stubfræsning forstås det som fræsning af enkelte store stubbe, som er for store til rodfræseren. Der er ingen begrænsning på diameteren af stubben. Stubben kan fræses helt ned til 50 cm under overfladen. Stubfræseren sønderdeler stubben og efterlader et hul, hvor stubben har stået. Derfor skal det påregnes, at der skal efterfyldes med jord. Der kan eventuelt rodfræses efterfølgende. Stubfræsning anvendes oftest i haver eller parker, på allé-træer eller lignende.